til gadget nummer 2. Yes. Og der er vi over i tilbehør. Yes. Et eller andet, det er jo svært, det er jo lidt tilbehør. Tilbehør, ja, men altså, tilbehør findes der rigtig meget af, ja. Og det er også noget af det, du var ude og hente, han har sagt. Det var lige det, jeg var ude at hente, så den hurtige assistent, han begyndte at pakke den. Nej, ja, det gør jeg selv. Ja. Det var det, jeg var ude at hente. Vi kan starte med kompetent. Unboxing igen, ja. Unboxing igen. Ja, vi er unboxing. Ja. Yes. Skal jeg hente en kasse? Ja, jeg tager lige den der. Og så ligger der et flag der. En Tilta matteboks. Nu skal jeg lige se, hvor vi er. Vi er her. Prøv at vende den om. Ser fra bagsiden af. Det, der er ved det her, det er en 4-4 matteboks. Mm-hmm. De fås i forskellige størrelser. Den fås også i en 4-5-65 matteboks. Lidt afhængig af hvad. Altså aspektet på det, man vil skyde af. Anyway, det her er en 4-4 matteboks, to filter. Men det fede med den her, det er, at det er en swing away. Så det vil sige, at der sidder et beslag hernede, som man kan sætte på sine rods. Ja. Enten på sit store kamera, eller sågar også på det her. Hiver op i den her, og så kan man simpelthen svinge kompendiet væk. Mm-hmm. Tage sit objektiv af, sætte et andet på, svinge sit kompendie på plads. Fidusen med det, det tror jeg, alle og mere kan regne ud, det er, at man ikke skal hive sit kompendie af sin rodstænger hver eneste gang, man skal... Ja, det er godt tænkt. Yes. Ja, det må man sige. Og dem findes der forskellige af i Tilta, og de findes altså også i 4-5-65 størrelsen. Mm. Mm. De findes i gummi, som det her, og de findes i fiber. Ja. Det gør det en lille smule lettere, i carbonfiber, som... Claus Borger sagde i gamle dage. Carbon. Og så med i sådan et sæt her er der, nu skal jeg huske at kunne pakke det rigtigt ned igen, er der nogle forskellige ringe, som sørger for at adaptere til de forskellige objektiver, så der ikke kommer lys ind bagfra. Ja. De ser sådan her ud, og de sættes simpelthen ind her, og så gør hullet, og så gør hullet mindre. Ikke? Og så er der sådan en sort pose, objektivpose, man kan vrænge udenom kompendiet og sætte ind over objektivet. Okay. Så man helt sikker, hvor der ikke kommer lys bagfra. Ja, fordi når man svinger det her ud, og hvordan så med de her ringe her? Jamen, de er faktisk lavet sådan, at, at når du svinger den ud, så går de ikke på. Okay. Så det er jo klart, at hvis du er fuldstændig, altså det er helt tæt sluttet, så vil det jo gå på. Ja, ja. Så skal man lige tage ringen ud først, ikke? Men eller bruge posen. Ja. Så posen er jo vildt anvendelig til det, du siger. Det, ja, det er, så svinger man det bare ud, og så rører posen selv af. Ja, så det eneste, man skal gøre, det er at krænge posen ud over objektivet igen. Ja. Super fede. Der findes også et flag til den. Boom. Til at sætte op her. Der. Og så man så selvfølgelig kan dreje ned og skygge for solen. Og det har den lille feature, at... Så er det et halvt flag. Yes. Nå, det var også. Det var også sådan en, kan jeg se. Så det er jo igen en lille detalje, sådan så at det fylder så lidt som muligt. Man kan sige, gennemgående, at de har sgu tænkt over tingene. Mm-hmm. Ja, det kan man sige. De har, jeg tror, de har 6 eller 7 typer kompendier. Så jeg kan kun sige, gå ind på easy.dk og skrive Tilta i søgefeltet, så kommer der rigtig meget grej frem. Alt det, jeg taler om her. Og en hel masse mere. Det kan anbefales. Den der kasse, hvor blev den af? Den er her. Den var derovre. Den er her. Det skal vi lige så pakker jeg det senere. Så. Så. Det ryger herover. Fordi vi har jo også det næste, som vi har. Ja. Ja, så tog jeg jo den her follow-fokus med. Ja. Og jeg tog den egentlig med for, at en follow-fokus er jo mange ting i dag. Den her, den er super lækker, fordi den kan faktisk nogle ting, som man ikke ofte tænker på. Men den har en skrue her, og så havde den en skrue i den anden, der er heroppe for oven. Jeg ved ikke, kan vi lave et forovenbillede? Yes, der. Der er her, der sidder en skrue, der burde også sidde en skrue herover. Men hele pointen med det her er, at man kan lave, hvis man skal lave en fokus derfra og dertil, og den skal være nøjagtig, så kan man stille de her skruer. Så man kører den herfra, og så ind til den her skrue, der burde sidde her, kommer herop, bling, og så kører den ikke længere. Dem kan man så løsne, sådan at man kan køre. Det er sådan noget. Okay. Ja. Det var smart. Så den kan køre lige så meget rundt. Der er jo ikke nogen huller til den, der kan tage.
Nej, der sidder et hul der, der burde der sidde en skrue. Ja, ja, men det er så skiverne, der det er skiverne, der drejer. Ja, de drejer hver for sig. Ja, der er to skiver, ja. Ikke? Ja. Det er smart. Så sådan er det. Ja. Så det er en follow-fokus lige til at klikke ned på rodsene også, som follow-fokus. Og det var det, som Jørgen Sjov lige nok de skrev, at har Tilda ikke lavet en follow-fokus? Det havde de så. Selvfølgelig. Yes. Og jeg vil så sige, at den follow-fokus er så ikke den eneste follow-fokus, de har. Der er også et spænd på, jeg tror, 6-7 forskellige. Wide range er det. Yes. Ja. Og hvis vi hopper over, så er vi jo over i lidt med lidt arme og lidt ting. Arme og lidt alt muligt mærkeligt, ja. Og jeg har ikke taget alt det der med. Nej. En og en af den grund, at... vi skal jo også hjem på et tidspunkt. Ja, vi har set... Nu prøver jeg lige at pege. Man kan kalde det Tilta Lego. Kan man kalde det, ikke? Ja, jeg vil næsten tro, at det hele kan sætte sammen på en eller anden måde. Men hvis vi kigger på billedet her, så ser vi armen hernede. Det var den, vi havde før. Ja. Håndtaget, jeg har med, er ikke med på billedet, men der er så mange andre. Jo, ja, det er det der håndtag faktisk, der sidder der. Ja. Så der findes en masse forskellige håndtag. De arme, jeg har taget med her, det er også altså til de lidt større kameraer. Så som alternativ, hvis man ikke vil have armene ud her, kan man sætte dem på. Er det noget med viskin? Ja, det kan jeg. Holder du ikke kameraet? Her har vi lidt større, lidt større kamera. Her har vi lidt større kamera. Så laver vi det, vi kalder en swing away og to stykker arme her. Kan I se noget? Eller? Ja, det går. Jeg godt, ja, det går så fint. Så løsner vi den. Og så sætter vi den på her. Og så lige her. Det og der. Jeg kan næsten ikke se, hvad jeg laver helt. Det er hernede. Super let. Der skal kun 3 mand til at samle det her. Så kører det. Det var dårligt reklame, så. Og instruktøren er tosset. Ja, nu sidder der så 2 arme og stritter op i luften, men helt fedusen er jo, at jeg så kan tage den her på skulderen, og så kan jeg holde de arme. Og de her arme, de kan justeres i alle retninger. Ja. Der sidder en justering her, en justering her, en justering hernede. Så de kan drejes ud, ind, op, ned, hen, over. Og skråstille sådan den vej også. Og så, det ved jeg faktisk ikke, om det kan. Jo, hvis det kan de jo faktisk deroppe, fordi så ryger de jo den vej ud, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, det er præcis. Ja. Jeg skulle til at sige, at hvis det hæver hårdt nok, så kunne det lade sig gøre, men det kan det. Så det er de arme der. Nu vil jeg lige prøve at lukke det her lidt ned. Sådan der. Lad os gå, Henrik, og få et kamera igen. Og der er mange, der siger, at vi er godt nok travlt i dag, og vi har ikke sagt skål. Nå, har vi ikke? Nej. Yeah, ja, så fanger jeg lige min sodavand. Ja. Vi skal, jamen, det er der rigtig nok, der er tempo på, men der er altså også mange ting, det er der. Så skal vi ikke sige skål, jo, så skal skål. Vi lige, skål. Hvad hedder det? Ja, skål. Skål. Skål til jer derude. Skål, Henrik. Skål, Kim. Jeg ved, hvad det er. Vi skal have sådan en konkurrence. Hvad sidder I og drikker? Sidder I og drikker hjemmebryg, eller sidder I og drikker tranebærsaft, eller hyldeblomst, eller alt muligt andet? Så kan jeg lige benytte pausen til at reklamere for det her lækre headset, Sony. Mm. Du kan modelbetegne. Hvad er det? MDR 7506S. Sådan der. Super lækker. Der er spiralkabel på det der. Det der. Så det vil sige, at man går ikke og falder et langt kabel. Det trækker sig selv op, når man er. Så, den kan I vinde, når I bliver trukket ud her senere. Ja. Nå, en af jer bliver trukket ud. Så. Yes. Cool. Har vi mere på tilbehørsafdelingen? Nej, altså det jeg kort vil fortælle, det er, at indimellem, når man har de her kameraer, og man selv netop smider dem på skulderen, så kan det godt være lidt fronttunge. Mm. Så kan man afhjælpe det lidt ved at smide et V-lock-batteri bagpå. Det er jo det. Det hjælper lidt på det. Og er det ikke nok, så findes der også counterweight-systemer. Altså, okay, det vil simpelthen sige. Og det gør ikke noget, når kameraet først kommer op på skuldrene og ligger. Mm. Så er det lidt ligegyldigt. Det er bedre, at det ligger i balance, end at, om det vejer 500 gram mere eller mindre. Ja, ja, ja. Den counterweight kan man køre frem og tilbage, så man kan justere den, så kameraet ligger fuldt i balance. Ikke? Ja, ja. Der er lens support her, nu ved jeg ikke, hvad for et billede det er. Det der, vi har en lens support der, og en lens support der, der kan noget andet end den her, det vil jeg ikke komme ind på. Alle mulige små ting til at sætte på rodsene, så man har en aerosætte mere, hvis det er det, man har behov for. Og heroppe, der er V-lock-plader til alsens mærkelige ting og sager. Der skal man også gå ind og kigge, for de findes det både til rods og direkte på kamera og alle mulige andre ting. Ja. En pokkers masse.